Hvis man kryber eller jorden. Løb. Ja, det er bare kryber. Jeg har mega blast knockback. Jeg tager ikke nogen skade af eksplosioner nærmest. Nå, jamen selv tak. Velkommen tilbage til Intermissionen. Hvad har du lavet, Christian? Hvad fanden foregår der? Hvad fanden er det What der? What is this? What is this sorcery? Hvad er det der, Christian? Du snyder. Det er en zombie, altså. Det er en zombie. Kan vi dræbe den? Eller det vi holder ven? En pause på 2 sekunder, og så går du sådan her. Og så Christian, han spawner et eller andet foran os. Hvad er det? Det er en zombie, altså. Kan man dræbe den? Wow, okay. Okay, det kan man godt. Men den angriber ikke. Den angriber den ikke? Kæmpe. Hvorfor angriber den ikke? Wow, okay. Det er en dårlig zombie. Okay, vi slår den igen. En eller anden dræb den. Kom så. Hvad sker der, hvis den falder i vand? Ja, ned i vandet. Nej, den svømmer bare. Prøv at se, hvor langt den svømmer. Jeg kan ikke ramme den i hovedet. What? Nu bevæger den. Den drukner. Nej, det her er shit i der. Kan vi sætte en pil i den? Jeg kan ikke smadre den, gutter, fordi den... Jeg skal ramme den ned ved benene. Wow, det her er vildt underligt. Ja, jeg tror... Det kan være, jeg skulle se at komme op, før jeg drukner i hvert fald. Ej, tror du det? Det tænker jeg ikke lige over. Jeg vil ikke dø. Sagde vi nogensinde hej? Seriøst, John? Okay, jeg er nødt. Det går fint, at bare stå og kigge på dig. Hej, og tak fordi I følger med. vi er ude midt i ørkenen. Hvad er det, vi skal? Vi skal finde nogle indermænd. Det er det, vi er i gang med. Vi er spilministeriet. Og venner. Hej, venner. Hej, venners. Hej. Som er en person og en lillebror. Omtrent, hvor mange indre pearls tror du skal have fat i, før vi kan finde inderportalen? 1000. Nå, lad os gå ind i den retning. En 90 måske. Seriøst? Ja. Vi skal lave om til Ender Eyes. This is gonna take forever. Det bliver grinding off camera, ser jeg lige. Hvor mange har vi? Hvor mange har vi, Chris? Vi har kun 3. Oh my god. Det bliver fucking off camera, det gør. Jeg tror, det er den måde, du sagde det på. Jeg elsker Christian. Han har lavet alle andre sjove farme, men den farme, vi rent faktisk ville kunne bruge til noget, den har han ikke lavet. Shit. Christian. Hvad laver du, Chris? Jeg prøver at... Det gik ikke så godt. Det er... Never mind. Du prøvede at lave et eller andet med en surprise der, som vi andre ville være sådan... Åh, nej. Nej, lad os bevæge os. Hvor skal vi hen? Christian, lead the way. This way. Follow the Domingo. Christian er Moses lige nu. Split the 70s. Let's go, okay. Boys. Fireworks. Så vi skal gå rundt her i hvad? 7 år? Gutter, hvor er I henne? Bag dig. Oh my god. Seriøst. Gutter, hvor er I henne virkelig? Nå, seriøst, alle jer, der var med på... Okay, flere. Jeg kan se. Nå, for sent, du er så væk. Så du min nødflare? Ja, jeg så det godt. Tak, Christian. Det er falsk hjælp nu. Oh my god. Oliver, you are impressive sometimes. Kill! Ja! Yeah. Hvad er det, du går efter? En kanin? Nå. Er det ved at blive mørkt nu? Jeg har jo ild på min bue og på mit svær, det vil sige, at jeg får cooked meat med det samme. Det er sweet. Du får meat of cook. Meat of cock. Meat of cock, ja. Det var det, hvor jeg har. Er der nogen, der har nogle torches? I kan købe vores stand-up show her, der kan udkomme på DVD, og kun DVD her snart. Kill! Der er ikke nogen, der ved, hvad det er, hvis man ikke kan streame det. Nej, men bare køb det. I kan købe det i jeres lokale Blockbuster. Blockbuster? Oh my god. Yes. Er du stadig til dank? Jeg må gerne, fordi jeg har arbejdet der. Har du seriøst arbejdet i en Blockbuster? Jeg har arbejdet. Det gør lige måde, du sagde det på. Har du som om det bare sindssygt, at arbejde i en Blockbuster. Jeg har engang arbejdet i en Redbox. Hvad? Har du det? Det er ikke de der bokse der. Det er en automat. Det er det samme som at sige, at arbejde i en pasautomat. Eller ja. Nej, jeg har arbejdet. Jo, jeg har arbejdet i Blockbuster 7,5 år. Det er mit studiejob også. 7,5? Okay. Jamen, det var både i København, så jeg arbejdede ved Nørreport. Det har vel været fedt, der ikke været særlig meget at lave. Jo, der var. Det var det, der var sjovt. Så i starten... Altså, jeg arbejdede først med Nørreport station i København. Der arbejdede jeg i 2-3 år. Der var fucking travlt. Altså, der var virkelig travlt. Vi skulle være to på arbejde nærmest, fordi det var så travlt. Men så hen over årene, så, ja, så blev det lidt... Så blev det ikke så travlt. Ej, det var det. Nogensinde, for der det var faktisk sygt. Er der nogen, der har en enkelt torch til mig, for jeg er løbet tør? Jeg har... Der er du, Christian. Tak. Ingen svar, Jørgen. Christian! Fuck, Jørgen! Torch! Er der nogen, der er torch? Eller... Nej. Der er kul hernede, Jørgen. Lige under dig. Ja. Så kan du lave en. Jeg kan ikke se det. Forstår du, at det er mørkt? Hvor er Enderman? Jeg kan ikke se det. Hvor er han?
Hvor? Jeg har kigget på ham! Angreb! Come on, you fucking idiot! Ja, yeah, kill! Han teleporterede! Kill! Kill! Hvad er der er en enderman, Thomas. Det havde jeg ikke set. Der. Hop ud i vandet, han kan ikke spawn i vand. Og han kan ikke spawn i vand, ja, det er rigtigt. Spawn i vand, kan han skade folk i vand. Han kan ikke teleportere ind til vand. Der er to enderman. Ja, der er en til derude. I killed him! Ja, yeah, come on! Hvem har kigget på den? Hvem har kigget på den? Hop ud i vandet med dig. Ja, Christian. Det var det, vi ikke kunne kigge på. Jeg er sikker på, at vi også er Christian, han tænder på det her. Der er et eller andet galt, Christian. Oh, fuck, det var jeg, godt, jeg har page mode. Vi skal huske, hvis I lader mig slå dem ihjel. Jeg har looting på, så jeg har 8 ender okay, på. Okay. Men helt seriøst, skal vi ikke lige lave nogle fakler og gå rundt med dem? Jo. Så fordi ellers vil Jørgens livestream lidt mørk. Så vent der, ja. Er der ikke en, der kan lave sådan 4 fakler? Jo, det kan en af jer. Ja, Christian, okay. Det kan du. Jeg har kul, hvis det er. Hvorfor lavede... Jeg havde sindssygt meget kul i mit pinde, hus. Jeg har pinde. Åh! Oh, det begynder lige noget, så. Du har pinde. Jeg har kul. Pinde? Nej! Ja. Oliver! Jeg tog ikke noget. Jeg har ikke taget noget. Jeg har fået inventory. Ja. Og der er kul. Jeg har måske taget 2 pinde. Make them tortures. Værsgo, yet. Værsgo. Tag dem. Så, sådan. Nu har jeg en pinde. Jeg er glad. Ja. Kan du lave... Pinnies! Så til os. Så, pinnies! Hvad? Nogen til dig? Ja, også en. Kan du lave en til mig? Jamen, jeg tænker, det ser sjovere ud, hvis vi er flere, der rundt med, sådan, så kan vi også se hinanden på spilen. Okay. Det var mig, der slog dig, Chris. Jeg kan ikke engang huske, hvordan man deler dem op. Sådan der. Lol. Værsgo. Oh, you missed, motherfucker. You missed. Oh, you missed again. What? Oh, damn it. Okay, you hit it. Er I klar? Quiet down. Fordi du skyder mig med ild. Jeg bare lige... Se. Ser det ikke godt ud? Man kan ikke se den. Wow, det ser sygt godt ud. Lyser den ikke nej, hos dig? Nej, jeg kan ikke se så den det lys. Så er det jo fuldstændig ligegyldigt. Ja, det er ligegyldigt. Oh my god. Kom så, Christian. Det er så fucking ligegyldigt. Show us the way to the Enders. Show me the money. Show me the money. Og dank memes også. Yeah. Ja, kill. Et eller andet. Kill. Ja, den har vi jo startet. Ja. What the hell? Okay, mange som... What the fuck er det her? Oliver, du skal ikke slå på mig. Nej, det var ikke med vilje. Det var ikke med vilje, men du har været ind foran mig. Ja, det er ikke for dig. Jeg gør den lige nu. Der er en lille idiot. Yeah, dræb ham. Der er lidt, ja, det er lidt baby, mange her. Baby zombie. Det er de mest irriterende. Dø nu for helvede. Fuck nederen, mand. Kill. Der er lidt mange her. Sindssygt mange. Wow. 360 no scope. What? Oh my god, I'm so... Og der er en endermand i nærheden. Hvor? Jeg kan se det der grønne halløjser. Eller det der lilla. Det der lilla halløjser. Ja, det der er udenom det, når de teleporter. Ja. Nå? Jeg tror, han er hernede et eller andet sted. Wow. No creeper hernede. Jeg tager slag. Jeg har blowback, bare rolig. Har du blowback? Du mener knockback? Knockback. Jeg blæser på ham og sådan noget. Eller hvad er det, for noget, du snakker om? Jeg sagde forkert. I admit it, okay? I forstod, hvad jeg mente. Hvor er I, drenge? Okay. Skal vi ikke gå herop? Hvor I? Nede i jorden eller hvad? I tror, han er i bjerget, ligesom der var ikke nogen der. Der var ikke nogen der, så behøver ikke gå derned. Er I sikker? Ja. Men er det et eller andet sted omkring, siger I måske? Christian, jeg tror, Christian er delusional. Fuck. Yeah. Han er på coke, det ved jeg ikke om. Okay, jeg tror bare, vi går lige over. Jeg svømmer bare over her, fordi det er for mærkeligt. Hey, der er noget derovre. Nå, er det? Jeg tror, det er en creeper. Creepers, kan jeg se. Den dræber... Jeg kan ikke se så meget andet end det. Det er bare lava, Oliver. Fucking hell, mate. Oi. Die, rabbit, die. Klarer I den, drenge? Jeg kan ikke ramme ham. Der, Oliver. Skal vi finde på et eller andet godt spørgsmål til vores seere? Et eller andet sådan... Virkelig godt spørgsmål. Hvad er det ældste meme, I kan? Nej. Sådan et eller andet, hvor man tænker, det var... Det var dybt. Og, ja, værste arbejde. Det er godt. Jeg ved ikke, hvor gamle vores... Har de haft alle et arbejde? Serier, det er ikke sikkert, alle har haft det værste arbejde. Værste arbejde er, som jeg har haft? Ja, det var, nej, det gør ikke. Det var at omdele aviser. Og ved I hvorfor? Jeg var det i 2 måneder avisbud, og det var kun fordi, der var 1 måneds opsigelse. Ja. Efter 1 måned, så tænkte jeg, this is terrible. Jeg tror, der er en dernede. Men hvorfor var det jeg tror, der er en dernede. Fordi min cykel gik i stykker hele tiden, fordi de aviser var så tunge. Så jeg tabte penge på det. Fordi jeg skulle fikse den hele tiden. Det var forfærdeligt. Kryo-raider, Jørgen! Løb! Ja, det er bare en kryo. Jeg har mega blast knockback. Jeg tager ingen skade af eksplosioner nærmest. Nå, jamen selv tak. Hvad fanden er det der? Tak, Thomas. Jeg er faktisk lidt klikker. Det er en husk.
Åh, oh, let's kill it! Ja, de giver kun af hunger. Sådan en dræbte jeg lige før, mand. Bliver de kun dræbt af hunger? Nej, nej, de giver dig kun hunger, hvis de rører dig. Okay. Hvad giver han, hvis man hunger for helvede, siger han. Hunger! Han giver et blowback. Han giver et blowjob. Et blowback. Åh, oh, ja. Blowjob. Hvor er du pervers, mand. Hov. Der er sådan en wow! Hvem var det, der bare valgte mig kunstigt efter mig? Jeg ved ikke, hvor det er, men jeg bliver jagtet af alt. Fuck nej, Christian. Fuck nej. Fuck yeah. Der er godt nok meget gøjl her. Jeg har aldrig set ham her før, det er mega nice. Bang. Og så er de lavet, der er husks, og er det, nej, jeg tror måske, det er en stray. Jeg kan ikke huske det. En stray? Der er huskes. Ja, der er en af dem er i dernede, der er Enderman hernede. Ender, drenge. Der er to, tror jeg. Der er to. Der er to. Jeg kigger på den ene. Jeg kigger på den ene. Det ser ud til, at alle har kigget på dem, om okay. Okay. Jeg har ikke kigget på dem. Jeg ved ikke engang, hvor de er. Ja, jeg har drenge, herovre. Vi er ved. Hvor fanden er de henne? Den anden gang. I skal ikke skyde på pil efter, hvis det er det. Nej, det hjælper ikke. Creeper. Jesus. Skynder mig at spise her. Go away. We don't like you. Oh, sigt højt. Sådan. Yeah. Han tager ikke en. Jeg tager ikke, han tabte noget. Men der var en til hernede, var der ikke det? Nej, han har jeg nakket. Han tabte en. Okay, cool nok. Det er mega sjovt, det her gutter bare kører rundt og bare smadrer ting. Det er sådan en ting, der er nogen, der siger. Det er sådan noget, så du siger det, og så går du amok eller et eller andet. Og så er det sådan, ej, så han sagde det der. Hvorfor så vi ikke tegnet? Sådan, når det var sådan. Der er en will og alt muligt monster. Der er alt muligt gøjl hernede. Jeg kigger på ham nu. Kan vi lige få lidt stille heroppe med mig? Der var lidt jeg mange dræber lige alle de her skeletons. I må meget gerne hjælpe mig med ham her. Ja, jeg prøver, men jeg... Du gik lige lidt hurtigt i gang med det. I forhold til, hvor mange der prøver at slå. Der er en Enderman nede bagved os. Wow, nej. Han dræber mig nu, ham her. Han dræber mig, jeg døde. Ja, du er... Du... Yes. For helvede, Thomas. Ja. Du er værre end mig nu. Jeg tror, du er død flere gange end mig nu. Det er meget muligt, men jeg er også en... Det var også fordi, du gik op og så kiggede på ham med det samme, men der var altså lige 1000 mobs. Jeg troede, I var fucking klar. Hvad sker der? Ja, jeg dør nu. Jeg er bare i sand. Nej, du er ikke. Nej, sådan der. Oh, okay, skynd dig at tage dit gøjle. Ja, Enderman. Come on, you idiot. Come on, what are you waiting for? Come on. Har du dit våben? Så er det sådan, du har set den. Ja. Har du dit svær? Jeg tror, det er okay. Ja, der burde have det hele. Cool. Come on, Enderman, come on. Yes, vi kører. Ja, yeah, I got the pearl. Cool. Velkommen til Anders Schwarzenegger Impersonation. Yes, it's so good. I love it. Podcast. der er nogle mennesker, der kan lige følge mig, kan I se? Der bliver bare... Du er den bedste til det der, ikke? Alt andet end mennesker, men okay. Ja, hvad? Oh, ja, jeg kan det. Så må han jo flytte sig fra helvede. Jo, han flytter! Der var en creeper der. Der er en creeper bag dig. Var der en creeper? Ja, der var jeg smadrede ham bare roligt. Han sprang i luften, hedder det. Nej, jeg dræbte ham. Nå? Jeg blev ramt der. Wow, det her det er ligesom at spille Counter-Strike nu med der arrow action. Fuldstændig. Ja, jeg går også i A nu og planter bomben. Vel lige, hvem har startet Counter-Strike på min computer? Jeg troede, jeg spillede Minecraft. Pixel Strike. Nej. Det var... Hvor blev jeg? Der var jeg. Vi er sådan alle sammen på hver sin side af det her bjerg. Yeah. Det er en lille bakke, sådan lidt bare... Ja, det er den højeste bakke, der er i Danmark, det er den her. Follow me! Det er hele bjerget der. Så er det mine sick aiming skills der. Christian, du er mega nice, jeg så det godt. Emergency flare. Til hvem? Vi kan alle sammen se hinanden. Åh, okay. Er du dum, eller hvad? Det var til Ed. What? Det var Team Enderman. Team Enderman? Hej og velkommen til Team Enderman! det er folk, der bare sådan sidder og trykker på enter, så de bare så mand. Team Enter, mand. Ja, jeg gætter det. Det tog lidt tid for dig at få det. Det er fordi, jeg er sådan det, man kalder en poet, så jeg kan sådan nogle ordspil, som ingen andre ellers skal finde en på. En poet? Kan du overforspil? Ja, præcis. Digter. Jeg hader, når folk siger sådan noget. Hvordan har vi ikke fundet en village endnu? En word magician. Ja, der er ikke så mange villages i det der spor, men vi fandt en meget, meget tidligt i der hvor det første afsnit, hvor Thomas dør, der fandt vi en village. Det var der, jeg var på afvej med min hest, ja, du. Fordi du valgte at gå den anden vej. Nej, jeg ville bare have min hest med. Du var den eneste, der ville have en hest med. Jeg fik ham med. Ja, jeg har, mand. Jeg fik min hest med. Bare sidde ved.
bliver kløjs i. Nu brækker bare en kage på. Nej. Regurgitated det lige. Vil du have noget kød? Værsgo. Jeg godt lige hvordan den der biome, den emulator. Ja, lige anden. Præcis. Jeg skulle lige sige det. Det ser ret sjovt ud. Christian, du fuck off. jeg tror godt folk kan høre, at vi er lidt trætte lige nu. Det er sjovt, jeg har seriøst tømmermænd på anden dagen i dag. Og det er godt, noget mærkeligt noget. Du er gammel, Jørgen. Ja, lige præcis. Det var en god fest. Det var en god fest. Jeg ville også gerne have været med. Ja. Men du var ikke inviteret. Men, ja, tak for det. Christian var faktisk inviteret. Ja, det ved jeg godt. Det, jeg ville nok ikke have sagt det, hvis ikke det bare så var tilfældet. Det er ellers været ondt. Ja. Ja. Det er fordi, du ikke blev inviteret, Christian. Ja, så, og så bare sådan. Så er det bare sådan. You're an asshole. Jeg slutter bare på, Thomas is a dick. Bare sådan. Og jeg tror, der er en. Do you need to stay there? Stay there. Der er en above. Der er en surface spawner herover. What? Hvad fanden er det? Hvad er det? Det er en spawner, som er på overfladen. No. Ja, men hvad spawner den? Ja, det ved jeg ikke endnu, for helvede. Jeg er spawner overflade. Nå, sådan en der, okay. Ja, det er en zombie spawner. Ja, men det kan vi ikke bruge til skid, bare smadre den. Er der nogen name tags dernede? Jeg skal ikke se, om der er nogen chest. Jeg tror ikke, der er nogen chest. Name tags? Hvad fanden er det? Hvad sker der her? Der var et name tag. Må jeg få det? Nej. Hvad betyder det? Det er bare så, du kan navngive dyr og sådan noget. Nå. Og det skal man finde en chest, eller hvad? Ja. Det er fucking weird, man. What? Der er to! Jeg har aldrig set det her. Diamond! Oh yeah! Vildt under det der. Yeah. Melon seeds også, som vi har fået nu. Melon seed. Get it. Oh, that tripped up. Melon, and you can enter. Melon. Oh, der er en kylling. Thomas, fanger du referencen? Hvad sagde du? Melon, and you can enter. Ja. Seriøst, det er velkommen til Joke Ministeriet. Kender du referencen? Ikke rigtigt, tror jeg ikke. Det er det når de skal ind i Moria. Nej, min horsarmer. I Ringenes Herre. Melon Trouble. Nå. Jeg ville forstå den, hvis du... Eller, normalt så ville jeg sige, hvis det er noget med melon, så ville jeg sige... Melon! Prøv igen derovre. Skal jeg sætte en flare op? Ja, det må du gerne. Melon! Hvem er det, der prøver at skyde mig? Det er mig. Det er Christian højst sandsynligt. Det var bare sådan solgt været. Det er mig. Gik imod det der... Ja, jeg kan se jer. Jeg kan også se. Jeg er ikke sikker på, at jeg ved, hvor I er. Christian foran mig eller bag ved mig. Jeg troede, at Christian bare... Jeg har Christian nu. Jeg kan se Bjørn-Jørgen. Ja. Her er Bjørn-Jørgen. Den pink Bjørn. Mm-hmm. Hey, kylling! Der var en diamond... hvad det hedder... Horsarmer. Hvad? Det er mega nice! Please tell me more about it. I'm so excited. I'm trying to tell you more about it. Oh, wow, please tell me. Wow, yeah, dick bags mod hjernen. Asshole. Jeg elsker Oliver altid at bagud. Yeah. Like og subscribe for god stemning. Jeg har været bagud hele mit liv, okay? Jeg er lillebror, jeg ønsker, der var en af jer, der sådan toppede af med sådan virkelig trist sådan... Kan jeg se min flare? Nyhed, bare sådan... Christian slog mig, da jeg var lille. Ja, jeg gjorde! Ja, han er storebror. Jamen, sådan er vi bare sådan... bagud. Ja, nu har jeg også ros. Sådan... That hurt. My feels... Det bliver altid så mørkt, at du lige skal putte dit twist på det, Thomas. Ja. Det er sådan det der... Det med ræbet. Oh my god, det var sygt. Der er lava under den her. Alle sammen med like og subscribe for stærkere ræb. Oj, det er så fucking sygt at sige. Thomas er 2 meter høj. Ja, faktisk... jeg ved ikke, om det er udkommet på det her tidspunkt. I dag der har jeg bare siddet og fundet nogle små sådan highlights i vores første livestream, fordi det er sådan en obskur video, der bare forsvundet ud i intetheden. Hvor vi spiller DayZ, som er en virkelig sjov livestream. Men den er bare forsvundet, så jeg faktisk sidder og fundet sådan. Så min forhåbning er, at jeg får lavet et highlight af en 2 år gammel livestream. Fordi der er oprindelsen til, at Jan er 3 meter høj. Og der bliver sagt nogle forfærdelige ting, jeg slet ikke kunne huske. Der er en helt grej til, hvordan man man-trainer. det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Men det er ret sjovt. Mm-hmm. Plus vi er absolut idioter, der spiller. Ja, det er egentlig et spil, som egentlig er ret sjovt, men vi har ikke spillet det siden. Hvad var det for et spil til? Det er DayZ. DayZ? Nå, jeg har ikke spillet det, men det så okay sjovt. Det kan vi godt prøve i gang, siger. Men det er bare sådan, det er en forfærdelig video. Hvad sker der?
Jeg gad godt at vide, hvad for nogle updates, der er kommet til siden der, om man rent faktisk kan køre i bil og alt sådan noget, eller om det er noget, også, der det nogensinde kom. Det er bare 2 år gammelt. Ja, det er standalone-versionen, vi spillede nemlig. Mm-hmm. Det kunne være sjovt at lave sådan en revisited-version, sådan, hvor vi også bare socks, sikkert brækker benet, sulter ihjel sådan noget. Jeg kan stadig huske, livestreamet ved det egentlig ikke 2 gange, hvor jeg bare sådan et eller andet døde bare sådan random, mm-hmm. fordi der var en, der jeg troede var en af vores venner, og det var det ikke. Og så var det en af mine venner offline lige i 2 sekunder, og i de 2 sekunder, han var offline, så kom der en anden. Jeg tror, det var en optagelse, vi aldrig udgav faktisk. Ja, det kan godt være. Fordi jeg tror, vi faktisk har inkluderet det i en anden video, et par af de ting, i sådan en highlight, hvor det var det og så et eller andet spil. Okay. Og så lavede vi den her test, jeg tror efter. Vi omtaler den her video nemlig, tror jeg, okay. i den der. Det er meget mærkeligt. Det var terrible. Ja, men det er også ret sjovt, fordi jeg kan godt huske, du var væk i 2 sekunder, kom tilbage, så var den død. Og det var sådan, hvad skete der? Altså, det var sådan, jeg havde et eller andet med rygsækken. Det var, ja, det er rigtigt, fordi det var Jesper. Nå ja, det er Jesper, så. Ja, det tror jeg. Og vi snakker om i livestream, at vi havde en til at guide os rundt, da vi havde testet det. Nå ja, så det er sikkert aldrig blevet optaget. Ikke nok. Det er vist nok om en video, I kan se, men hvis ikke jeg har lavet en highlight-video, så vil jeg stadig anbefale, at I søger på DC inden for vores kanal. Og så ser vores allerførste livestream. Altså, det er generelt vores første livestream overhovedet. Den er overraskende sjov. Hvad foregår der? Hvad laver I? Hvad er der herude på den her biome-ting? Og du bruger poison arrows, i ja, det ved jeg ikke. I kom bare 2. Hvad er det? Hvad er det grise? Her? Nå. Grise? Hvad? Og hvorfor var der lave der? Det er savanne biome. Nå. Kan en gris overleve et skud i hovedet? Forsvaret her. Det kunne den ikke. Åh. Oh. Shit! Det går Thomas godt. Au. Og med det, så tror jeg, vi afslutter det her afsnit, før vi dør alle sammen. Tak fordi I så med, og husk efterlade et like og alt det der. Og I drenge, sige farvel. Farvel! Hej. Tusind tak, fordi du ser vores Minecraft-serie. Husk at abonnere, hvis du ikke allerede gør det, og efterlad videoen et like, for det kan vi så godt lide. Vi ses i næste afsnit. Hej.